filmen til YouTube. Det har Hej. jeg gjort. Nu sidder Louise lige og snakker her ved siden af, og Jeg kan lige så godt gøre det det sammen. gør Sissel også i går. Hold nu din kæft, ikke? Kan skrive. Okay, jeg starter lige igen med at forklare. Jeg vil sige goddag og velkommen til lidt omkring relationer, omsorg og omsorgssvigt, magt og værdighed. Det er sådan, at når vi snakker omsorg, så er der 3 dimensioner i hvert fald. Der er tilknytning, der er stimulering og der er tilsyn. Tilsyn, det handler om at passe på. At vi passer på. For stimuleringen handler om, at vi giver muligheder, og tilknytningen handler om, at vi er til stede. Er der nærvær. Men Helle, hun har altså flere Og når vi snakker om omsorg, så Jeg har også. Eller hun har den der skal vi også ind omkring omsorgssvigt. Ja, så det var lige en lille prøve.